Statens arealer med urørt skov skal de kommende år mere end fordobles, og det får også betydning i flere skove på Sydfyn og Langeland, som led i natur- og biodiversitetsparken fra december 2020, som et flertal i Folketinget står bag, blev det aftalt at udlægge yderligere urørt skov i statens skovområder. Derfor har aftaleparterne nu udpeget 30.000 hektar fordelt på 385 statsskove hvor skovhugsten over de kommende fem år skal udfases. I stedet skal skovens planter og dyr have fred og ro, og målet er at give plads til nye levesteder for fugle, insekter, svampe, mosser og planter, og samtidig beskytte de arter, der er i fare for at forsvinde, når der drives kommersiel skovdrift. På Fyn og Langeland er der udpeget godt 800 hektar statsskov, der skal omdannes til urørt skov, henholdsvis i Svaninge Bakker, i Sollerup Skov, samt på Nordlangeland og Sydlangeland. Mørklagte dokumenter om udrejsecentret på Langeland kan være på vej frem i lyset. Det sker efter, at ombudsmanden har bedt udlændinge- og integrationsministeriet om at få udleveret materialet, som offentligheden indtil nu har været afskåret fra, skriver Fyns Amtavis. Det er Søren Ramsting, jurist og spidskandidat for Radikale Venstre på Langeland, der har sat ombudsmanden i sving. Det sker efter at Søren Ramsing selv har søgt om indblik i ministeriets materiale om udrejsecentret, men fik ubrugeligt materiale retur. Det er et puslespil, man ikke ved hvor brikkerne kommer fra og hvilken sammenhæng de har, og det er ikke okay, siger Søren Ramsing til avisen. I sommer klagede Søren Ramsing til ombudsmanden over sagens forløb, og den klage har altså nu fået ombudsmanden til at reagere og kræve svar. Selvom Svendborg Kommune for et år siden udrullede en ny omfattende affaldssortering i kommunen, så skal der stadig gøres mere for at begrænse mængden af affald og sikre bedre og mere genbrug. Derfor inviterer kommunen til borgermøde, hvor emnet er affald som ressource. Her kan alle interesserede komme med idéer, forslag og tanker om, hvordan kommune, borgere og virksomheder kan samarbejde om øget genbrug. Input fra mødet tages med i det videre arbejde med en kommende ny affaldsplan, gældende for Svendborg Kommune de næste fem år. Planen forventes at komme i høring i januar og februar næste år, og herefter bliver den politisk vedtaget og træder i kraft fra sommeren næste år. Borgermødet afholdes i vandaffaldslokaler på Ryttermarken i Svendborg mandag den 8. november. 6.000 skoleelever fra Svendborg Kommune samles i maj måned næste år til tre dages opvarmning til DGI-landstævnet i Svendborg. Ideen er, at alle børn i Svendborg Kommune skal vide og mærke på egen krop, hvad landstævnet er, og få en smagsprøve på det, et landstævne kan, når man kombinerer bevægelse, fællesskab og glæde. Spult, der repræsenterer Svendborg Kommunes forenings- og kulturliv, har sammen med kommunen taget initiativ til eventen, der i løbet af de tre dage kommer til at indeholde et hav af forskellige aktiviteter, der i vidt omfang er præget af kommunens rige idrætskultur og fritidsliv. Og et vigtigt mål er, at skolerne og forenings- og fritidslivet kommer tættere på hinanden, så der efterfølgende er basis for at udvikle samarbejder om nye, åben skoletiltag, der giver eleverne mere varierede skoledage. Allerede nu bliver der på skolerne sat fokus på idræt, bevægelse og i særdeleshed landstævnet. Således vil man på skolerne synliggøre, opleve og fortælle om landstævnets fællesskab, historie og indhold. På Ærø er Rise Minihal nu genåbnet som covid-19-vaccinationscenter. Dermed kan ærø der er inviteret til tredje vaccinestik mod covid-19, nu få deres tredje stik på Ærø. Fremover vil det være fredag i ulige uger, der bliver vaccineret i Rise Minihall. Det er dog fortsat også muligt at bestille tid til vaccine på vaccinationscentrene i Svendborg og Odense, hvor der gives tredje vaccinationsstik dagligt. Der er krav om tidsbestilling både i Rise Minihal og vaccinationscentrene i Svendborg og Odense, og tidsbestillingen sker via vacciner.dk. Den gamle og fredede Herregård Brolykke ved Magleby på Sydlangeland er i gang med en større forvandling, der indebærer udvidelse og ombygning, det fortæller Fyns Amtsavis. I hovedbygningen er der hoteldrift, og sådan bliver det også i fremtiden. Men derudover skal der indrettes ferielejligheder, eventhal til konferencer, møder og fester, og så skal der etableres mikrobryggeri og røgeri samt en gårdbutik. Med tiden skal der også være en à la carte restaurant, og i spidsen for det hele står direktørparet Karen og Torben Havrum, som for nylig er tiltrådt på brolykke. Når vi er klar, vil det være et unikt sted på Sydlangeland. Her vil være alt fra ophold i ferielejlighed og hotel til muligheden for at cykle ind på gårdspladsen og købe en is, forklarer Torben Havrum til Avisen. Motorfabrikken i Marstal blev tilbage i 2017 overtaget af tre lokale kvinder, der gik i gang med at renovere de gamle bygninger. Men som arbejdet skred frem, fandt de en gammel oljetank under gulvet, Maling med bly på væggene og samtidig gjorde prisstigninger på byggematerialer, at pengene til renovering forsvandt hurtigere end forventet, fortæller Fyns Amtsavis. Men nu er der godt nyt, da AP Møller og hustrus Jastine Makini Møllers Fond har givet en stor håndsrækning i form af en donation på 2 millioner kroner til at færdiggøre ombygningen af motorfabrikken. De tre indehavere af motorfabrikken i Marstal forventer nu at kunne være færdige med renoveringen i løbet af foråret næste år. Region Syddanmark har nu genåbnet COVID-19-vaccinationscentret i Sundhedshuset i Rudkøbing. Dermed er det igen muligt at blive vaccineret mod COVID-19 på Langeland. Vaccinationscentret er genåbnet i forbindelse med, at mange borgere i den kommende tid vil blive tilbudt et tredje vaccinestik. Men centret er også åbent for folk, der ønsker at få første eller andet stik. Centret vil have åbent de kommende fredage fra kl. 10 til 16, hvor der vil være mellem 150 og 200 vacciner per gang. Og der er krav om tidsbestilling på forhånd, uanset om man skal have tredje, andet eller første stik. I næsten 40 år har bilforhandleren Svendborg Motorkompagni holdt til på Odensevej 24 i det nordvestlige Svendborg, men virksomheden lukkede ved årsskiftet, og nu sker der noget nyt på adressen. Fyns Amtsavis fortæller, at grunden er blevet købt af Odense-selskabet Projektudvikling Fyn. Peter Højmark Kulberg, der er medejer af selskabet, bekræfter over for avisen købet og forklarer, at det ikke er med henblik på at drive bilforhandler. Til avisen forklarer han, at der i stedet skal opføres op mod 60 rækkehuse på grunden i størrelsesordnen 100-110 kvadratmeter, primært etplanshuse med egen have. Knap 1 million passagerer benyttede i år tilbuddet om gratis færger for gående, cyklende og biler med handicapkort, og næsten 13 procent af dem, der benyttede tilbuddet, valgte at sejle til Ærø. Samlet set blev ordningen benyttet af 953.866 passagerer, og heraf var der godt 89.000, der sejlede med Ærøfærgerne mellem Svendborg og Ærøskøbing, mens 33.000 tog Ærøekspressen mellem Rudkøbing og Marstal. Dermed var ruten mellem Svendborg og Æreskøbing den næst mest populære i hele landet i forbindelse med tilbuddet om gratis færgebilletter. Kun overgået med ganske få passagerer er ruten mellem Hundested og Rørvig. I starten af det nye år er det igen tid til at hylde de ekstraordinære indsatser inden for idræt, kultur, kunst og spejderliv i Svendborg Kommune. Derfor kan borgerne nu indstille deres kandidater til kommunens kultur- og fritidspriser – inden den 15. november. Sidste år afholdt Svendborg Kommune en prisfest i en lockdown-version i byrådsalen, men næste gang rulles den røde løber ud den 15. januar til en stor prisfest på Ollerup Efterskole, hvor blandt andet årets idrætsleder, årets spejderleder og årets kulturtalent skal hyldes. Som noget nyt vil der også være en frivillighedspris, der skal sætte fokus på dem, der lægger mange kræfter og timer i de lokale foreninger rundt om i kommunen. I alt er der ni priser til prisfesten, og borgerne kan indstille kandidater via Svendborg Kommunes hjemmeside.